Hallo alle sammen, og Hallo velkommen alle sammen, tilbage. Det er virkelig smart, tilbage. at man automatisk har timer, når man optager med OBS. Tilbage. Det er virkelig, virkelig genialt. Det er dejligt. Det er så slipper man for at tænde den selv. Har du, hvad hedder det, ja? Ja, jeg har, ja. Okay. Nå, men jeg har lige været hen ved Øste for at hente noget. Hvad? Så du prøver lige at tjekke. Der har du hentet over mig. Til Hylgaards hus. Ja, det var også i Hylgaards hus. Jeg fandt Hylgaards hus i sidste episode. Så ville han overse det. Så skal jeg lige tjekke om villageren, hvor langt han er kommet. Han er i hvert fald ikke. Han er ikke hernede. Hvor fanden er han så? Han er i Hylgaard. Nå, jeg er snart færdig med at bygge væggene på min nye etage. Og gulvet, det bliver et helvede at bygge. Hvorfor står han stille der? Jonas, kunne du ikke overveje at hjælpe mig med at sætte noget dødt? Fordi nu vil jeg jo meget sød og hjælpe dig med at sætte det der dødt til din villager-elevator. Jamen, jeg er sikker på, at du bare spiser døden, og det er sådan. Vil du ikke hjælpe mig med at sætte det? Fordi der skal sådan... Please. Der skal sådan være blå. Plads, Jonas. Plads, lige frem. Altså, okay, det skal faktisk ikke være endnu. Jeg skal lige være færdig med det her først. Men på et tidspunkt vil du så ikke hjælpe mig med at sætte noget dødt. Fuck, hvorfor fik jeg ikke luft? For satan, jeg dør! Hvis du lover, du ikke spiser det, så vil jeg. Ja, det gør jeg ikke. Måske. Jeg skal lige have gravet det her ud. Nej, det kommer ikke til at tage så lang tid. Ah, fuck Helle. Nej, fuck det. Så må jeg bare gå ud herovre. Helle? Men hvad siger du? Hvad siger du til mig, Joko? Jamen, det kan jo, det er rent nu. Okay. Sige noget. Det var så sjovt, da der blev prankede Patte. Mhm. Hvor jeg blev sur. Eller? Ja, hvor Patte blev sur? Det gjorde jeg jo ikke. Ja, Patte han blev sur over det. Det er det sjove ved det. Jeg lød som om jeg var sur. Patte han blev sur. Over det. Hvis når man Patte recorder, ser du egentlig alle Ostecraft videoerne som jeg lægger op? Selvom du har været med til at optage dem. Altså, jeg oplever dem jo real life, så behøver jeg ikke rigtig. Ja, men gør du, altså nu, fordi du sagde nemlig, at i første sæson, der så du også sådan for 40 år op efter. Ja, det render. Men ser du dem bare sådan også normalt, eller? Ja. Men det tænker jeg nok, fordi de er jo gode. De er, ja, de er, jo de er med i dem næsten alle sammen. Ja. Selvfølgelig. Altså, du ser også bare i din setup-video. Ham der, han er sådan en faggot. Altså ham der, Joneged. Han er med i næsten alle mine Ostecraft. Ham der, Joneged. Godt nok. Jeg skal lige have fjernet alt det her, fordi at jeg skal have plads til den der skide villager farm. Jeg elsker, at Dr. Jonesy, simpelthen. Eller hvad siger du? Jeg elsker at have en dejlig hurtig skål. Jeg elsker at skide og spise ost. Det flækker. Det flækker nok. Ja. Det skal dejligt. Og på toppen af ham der skal jeg jo så lave en Peace. Lille farm heroppe. Der skal jeg gøre sådan... Det er Dr. Jonesy der. Han er bare sådan faggot. Det du synes jeg også faggot. Det der komplimenter med en faggot. Det er jo en kødbold. En kødbold? Okay, du har ikke set Gex Gaming så lang tid siden. Nej, jeg ser ikke rigtig Gex Gaming. Men også for lang tid siden, der var de sådan hele en faggot. Det er faktisk sådan, det betyder kødbold, sagde de. Selvom det tror jeg overhovedet ikke, det gliver. Fordi det er sådan en svans, men... Men de sagde, det betød kødbold af en eller anden underlig grund. Jeg ved ikke lige, hvor fuck de havde det fra. Jeg synes, jeg er Gath Gaming. Gør du det? Ja. Jeg forstår ikke, hvad folk har mod ham. Jeg har ikke noget mod ham. Overhovedet. Altså, jeg synes bare, han er ikke den, jeg ser sådan mest. Jeg ser nogle af hans videoer. Jeg kan godt lide hans... unboxing så sådan noget GG. Jeg tror det eneste jeg ser hans video, det er Mad Max og sådan noget Battlefield og sådan noget, det gider jeg ikke. Jeg synes Oliver han er sådan all about Battlefield. Jeg interesserer mig ikke rigtig så meget for det.
Det er ikke rigtig mit spil. Ja. Nu er shit, fordi jeg ikke produceret det, men det altså... Jeg synes ikke, det er så spændende. Altså, man kan lige så godt bare spille Call of Duty. Og der er unsubscribet Oliver lige, kan jeg lige fornemme der. Ja, det tror jeg også. Altså, det er så først om lang tid, han unsubscriber, på grund af den her episode, den kommer først ud om lang tid. Det er episode 15... Long time! Er det ikke 15? Nej, det er 16 det her. Det er episode 16, tror jeg. Ellers er det episode 15. Nej, er det ikke... Det er det episode 16, er det ikke? Det er episode 16. Jo, det er episode 16. Hvad har du lavet? Jeg har lige fået ordnet lidt OBS, så jeg, hvad hedder det... Det glækker sådan. Fordi bare de ændrede de enkelte setting. Ah. Det skulle du have nu. Det skulle du have nu. Skubski og Brink og... Skubski og Brink. Simpelthen. Det skal du også altså hele min etage nu kommer til at være med Village også. Og den kommer til at være Skubski og Boink. Den kommer til at være begge. Både Skubski og Skubski Boink og Boink og Skubski og... Ja. Nå, men men jeg skal jo spise min dirt. Jeg har lige været nede og grave mit dirt. Jeg skal spise mit dirt. Grave et hul, spise en dirt. Nej, spise din dirt. Undskyld. Ikke spise en dirt. Det ved du da ikke, om jeg har lyst til. Så laver vi lige snigeren her. Det ser pisse rodet ud lige nu. Men det er faktisk det, der er sgu beautiful. Okay, de her glas, dem vil jeg helst ikke sætte forkert, fordi at glas det er værdifuldt. Ja. Jonas, vil du ikke hjælpe mig med at grave en masse sand, fordi jeg har ikke en hurtig skovl? Og det har du. Gider du repair den for mig? Altså, er det en diamantskovl, du har, eller er det en jernskovl? Diamantskovl. Jeg har ikke... Altså, jeg kan godt bruge levels på at repair den, men jeg kan ikke rigtig bruge diamanter på at repair den. Så går det sgu ikke. Jeg er meget fat. Jonas, please. Jeg hjælper Jonas med at sætte det der dirt til din elevator. Jeg skal bare bruge sand. Men altså, også prøv, hvis du spiser alt min dirt, okay, jo. Jeg tror, jeg har sådan en par stakke sand tilbage, som jeg ikke har smeltet nu, men... Godt få noget sand af mig, hvis du... Åh, jamen det vil jeg gerne. Det er det, jeg siger, jeg skal bruge. Jeg tror, jeg har et par stakke. Jeg skal også lige sætte noget karkål over. Karkål? Karkål. Det er der nogen, der siger. Ikke at jeg siger, at det giver mening at sige karkål, men det er der seriøst nogen, der siger. Nå, men det skulle da gøre den også. Okay, det er en, det er to. Det kommer ikke til at se så flot ud udefra, men det kommer til at se fucking fancy ud indenfra det her. Og så er det smart med fakler. I stedet for at svømme hele vejen op til overfladen, så sætter jeg bare fakler. Fucking genialt. Bortset fra, hvis jeg drukner mig selv, så er det ikke så genialt. Ah, det tror jeg ikke. Det er ikke så dejligt nok. Det er sgu ikke så dejligt. Jeg kan også ikke, grunden til det, at jeg satte cobblestone wall her i stedet for wooden fence, det var fordi, at lavaen der, den sætter åbenbart i fence. Ja, du troede, det var mig. Jamen, jeg troede, det var dig, der havde ødelagt det. Jeg troede ikke, det var dig, der satte liv i det, fordi jeg vidste ikke, det var satte liv i det overhovedet, men... Jeg troede, det var dig, der smadrede det. Men jeg tænkte ikke mere over, hvem Pat ellers skulle være. Pat havde ikke været inde. Altså, Mark havde... Men man, det kunne være Mark, der gjorde det egentlig. Ej, Pat bliver sur. Ja, okay. Vi kan lige så godt lave en podcast, hvorfor siger han til. Ja. Det kunne vi jo. Mm. Fuck en god idé. Det har vi faktisk lavet, jo. Ja, det gjorde vi jo i for et par episoder siden. Episode 6 eller sådan noget. Ej, jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvornår det var. Hold kæft, hvor kommer jeg til at have meget dirt, når jeg er færdig med det her. Og du har ikke engang spist noget af det, så det... Nej, det vil ikke, jeg siger det. Jeg skal spise din dirt. Jonas, sov lige. Prøv at se, jeg skal lige holde... Sov! Undskyld, Patte. Jeg var på vej ned i min seng, din hat. Jamen, det er faktisk smart nok, for så slipper jeg faktisk at gå hele vejen ned i sengen. Men så skal jeg så kravle hele vejen derop igen. Åh, tak for lort, du støbret. Til gang, mange. Altså, Patte siger det. Til gang, mange. Skubskibuink. Se, hvor mange chestes skal jeg bruge. Chestes, det er chestes. Der er unsubscribet dog lige. Ja, jeg ved det godt, Jonas. Ja. Stop. Det brugte du næsten hele dagen i går på at forklare mig, at det hedder chests. Ah, ikke hele dagen. Jeg sagde også næsten.
Heller ikke næsten hele dagen. Jeg skal også bruge 4 chests mere. Jeg synes Stock han unsubscriber meget lige sådan. Hvorfor burde den planks? Har jeg sådan nogen? Det har jeg vist ikke. Jeg roder virkelig, jeg skal på et eller andet tidspunkt, når jeg skal. Altså prøv at komme ind og se mit hus, jeg roder af helvede til. Min kister, ikke også? Det er bare... Det er bare skubski point og point med skubski. Jeg har den ogur til, jeg kan bruge. Godt, så skal jeg altså gjort den her fancy, men så skal jeg bare lige have rykket den her vildt. Men så skal du fjerne din spejle. Min spejle? Ja, fordi hvis man skal have noget fancy, så skal man ikke kunne kigge på dig. Helt. Sjovt. Nej, faktisk ikke. Fuck. Jeg laver den lige her. Så det vil sige, de kommer op herfra, og så ryger de her. Jeg har lavet fønnesesne. Ja. Fønnesesne. Om jeg er gang med at lave en supersmelter, AKA, en dobbelt fønnes. Det er Thomas, jeg er supersmelter. Ja, men det er det jo også næsten. Ja, jeg vil ikke sige det susmelter. Nej, det var en joke, Jonas. Hvad, er det Thomas? Hvad? Dårlig joke. Ja, den var ret dårlig så, hvis det var min, det skulle være en joke. Men det er patty, er det patty recorder? Patty recorder? Fuck, jamen det er jo bare fedt. Det er bare fedt. Hvad? Vi optager hvad? Ej, hvor nederen. Hvad har du lavet? Ja, så du dig selv i spejlet? Min farm, den er oppe i sky levels. Så der begynder at komme is på min farm, når jeg... Har du allerede lavet den så høj? What? Altså ikke farm, men altså village farm. What? Men når, hvorfor har du lavet den så høj? Fordi at den skal op på min anden etage. Og det er allerede, men har du ikke tag på din anden etage? Ikke nu. Jamen så sæt tag på den. Nej, jeg ligger bare sådan en... Det fryser ikke til is, når man har sådan en... Hvad hedder de? Jonas, det fryser heller ikke til is, hvis du bare har tag på dit hus. Hvad? Jonas, du skal bare sætte tag på. Du skal bare sætte tag på dit hus. Men er din anden etage, er det allerede oppe ved sky level? Jesus Christ. Ja. Når du bor jo i Extreme Hillsbyom, når jeg kan lave det lige så højt, og der kommer ikke til at være is på. Ja. Lige så højt som jeg vil, bare på grund af det... Eller, det er ikke sky level, det er... Ocean ting ting. Det er snow level. Ja. Hej, med Scooter John. Hej, Brice, Scooter John. Nå, skal jeg bare gå ud og fælde mere træ? Du kunne høre det næsten godt. Jeg har jo ikke rigtig mere træ mere. Jeg har brugt meget af det, og jeg har også spist min døde og alt det der. Hvorfor skal jeg spise døde? Altså, du spiser alt døde. Ej, men det er bare rode kister det. Jeg har et stykke kylling. Altså, det kan jeg sgu kylling. Bare... Kylling! Jeg skulle lige til at sige det. Jeg kan bare smide ud. Farvel, kylling. Jeg tror, jeg vil gå over og fælde mere træ. Så jeg kan træne det. Træner du tit? Nej. Jeg overvejer, at der skal købes nogle håndvægte, som jeg bare kan sidde sådan træne med, når jeg for eksempel enten når en video renderer, eller når jeg sidder og ser en YouTube-video eller andet. Når du vil være stærk, eller hvad? Ja, jeg føler mig slap. Er du også, når du synes, at blue snowball is heavy? It's heavy! Ja, okay. Der er noget galt med det. It's quite heavy, mate. It's quite heavy. It's quite a heavy microphone, which it's is a pretty microphone. Amazing. It's quite heavy. You see the box? No, you don't, because I'm holding on the camera, so you can't see box. Oh, I bought it. I bought a box, and there was a snowball in it.
Han er altså blød snor, bror. Æ. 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 Fuck, jeg har egentlig mange arkeisha-sapling. Står der helt sindssygt. Jeg kan jo nærmest lave en hel, min egen savanne, altså. Altså. Jeg tror næsten, jeg har en hel stack spruce-wood saplings. Jonas, jeg har 1, 2, 3, 4 stakke arkeisha saplings. Fuck. X-ray. X-ray, men jeg kan jo bare se. Hvordan er det X-ray, Jonas? X-ray. Nej, monster. Det siger Patte til mig, mennesker. Jeg har mange blokke. Monster. Nej, han bundet en monster. Patte i hvert fald. Nej, det kan Patte sgu ikke. Du er lige til. Der er nu bare en podcast, hvor du finder ham til. Vi skal sgu da lige så godt bare lave en podcast, nu hvor I sviner mig til. Nå, men det var da en god idé. Jeg skulle lige sige, det var da en god idé. Hvad bliver Patty ikke sur over? Altså, han bliver sur over det hele. Nå, men jeg vil gå over og plante min egen savanne. Okay. It's heavy. A heavy microphone. You see the box? No, you don't. I do. No. Because I'm happy. Ja, du er tyk, ja, det ved jeg godt. Du er tyk. Du er dum. Ja. Problem. Hvordan så skal jeg designe den her skide farm her? Det bliver svært. Har du et problem, Jonas? Har du et problem? Altså, men jeg er dum. Ja. Hold kæft! Lort det video. Jolo, jeg dør den her. Nå, det gør jeg ikke. Fældig. Ja, boy. Oste. Oste. If you do that, do that. Hvis Palle han skriver, Hvis Palle han skriver, gør det, så dræber du ham godt. Gør det, så ændrer jeg bare lige navnet. Til Palle 1, 2, 3. Så jeg kan dræbe Palle, gør du? Du får 3 diger, hvis du gør det. Klar? Ja. Jeg har lige glædet mig. Har du noget diorite? Oh, fuck, jeg har kun et halvt liv tilbage, fuck! Du går bare rundt med et halvt liv, sådan. Så det der, at Patte han kommer hen og slår dig. Det gør han ikke, for han ved ikke, hvor jeg bor. Men det er sådan, jeg har kun et halvt liv tilbage, jamen jeg skal lige teste det. Ligesom inde på vætteren, hele tiden. Ja. Om han skulle lige teste det. Det var da godt, du fik sat death counter på. Åh, oh, okay, shit, jeg spammer lige saplings ud over det hele. Hvor er boy? Jeg bor af sapling, and I'm spamming it. Hvor er boy? Okay, Jonas, den er ikke sjov mere. Jo, det er det. Hey guys! And welcome! Du er unboxing video. Men du er ikke welcome, du er welcome! Welcome! And welcome! Jeg ved ikke, halvdelen af de her træer kan nok ikke gro, på grund af at der er græs ved siden af, og det kan det jo ikke. Hvis I kender Minecraft Physics, kan det jo ikke gro, når der er græs op af. Det kan det jo faktisk ikke. So hey guys, and welcome. Welcome. Jeg kommer til at drømme om det der, mand. Så drømmer bare sådan, welcome. At du kommer hen til mig, og så siger du bare, welcome. Den set. Det gør jeg den dag, at jeg giver dem til dig også. Så siger jeg, welcome. Så siger du, hey guys, and welcome! Tal stavligt talt. Og skriv lige til Patte, at vi skal have svaret senest fredag, om jeg kan komme. Okay. Først skal du lige spørge ham, om han har spurgt sin far om det der. Og han sagde til mig, at vi gør det i går. Okay, det gør det. Hvor er boy?
har du spurgt din far? Nej, svaret. Din pik er vejet, og det blev ikke så meget. Har du spurgt din far? Spurgt. Det har han sikkert ikke. Han har sikkert ikke engang til at svare. Han har ikke spurgt sin far overhovedet. Jeg tror ikke, han nogen spørger sin far til på fredag. Men vi vil sin far svare fredag, fordi at, ellers så er vi sikre på, at alle kan komme og alt det der. Ja, og der er meget lys der. Og altså, når den her video kommer ud, så er den nok allerede gået. Så er den nok allerede over. Så har vi været hjemme der i hvert fald, ja, det tror jeg. Der er nok. Han svarer ikke, jeg tror han er afk. Det har han ikke. Han har ikke svaret, som jeg spurgte sin far. Det er fun. Han har ikke svaret. Han har ikke svaret. Han har ikke spurgt. Nej, der er ikke. Det er 100, det har han ikke. Det løg. Så skulle jeg næsten teleportere mig og se, om han er i prøve. Jeg gør det. Var det for at tjekke? Eller om han bare ikke gider at svare? Game mode 3. Så gør jeg sådan her. Teleport to player. Nå, hvad? Oh. Ja, men Jonas, du kender min far. Han siger, det tænker jeg lige over. Det hedder jeg, når han siger. Ja, han har så meget ikke spurgt. Nå, jeg havde tænkt mig at teleportere, men han var ikke AFK. Ja, men Jonas, du kender min far. Det var... Min far, han siger, det tænker jeg... Fredag. Inden fredag. Okay. Det ved Pat også, hvad jeg er. Fredag. Fredag. Det var den... Ja. Yeah. OK. Hvis ikke vi har svaret inden fredag, så kommer han ikke mere. Mm. Så er det bare dig og mig, Doc. Ja. Yeah. Nu snakker vi om fredag den... et eller andet... Det er på fredag her. Ja, her på fredag. Det kan vi jo så ikke sige, fordi det kommer ud om lang tid. Fredag den... det er sådan noget, der kommer til torsdag. Er det ikke den 7. dag? Fredag den 9. Og det er den 5. dag, den. Ja, men det er fredag den 9. Jeg har lige kigget i min kalender. 9. Eller i kalenderen, altså den, hvis jeg klikker ned på mit ur, så er kalender. Ja. Der kan jeg se mit hus. Ej, var det fancy. Mit er bedre. Nej, mit er faktisk mere fancy. Har du bygget dit på vandet? Nej. Men har du villagers? Nej. Er de lige i gang med at være Venedig 2.0? Hvad? Venedig 2.0. Du siger sådan nogle mærkelige jokes, Oste. Venedig. Nej, Atlantis, det skulle det hedder. Også Venedig. Jeg tænkte lige Venedig. Altså, Venedig, det er jo også en by, som er oversvømmet. Så det kan man også sige, at det her, det har for eksempel været et hus, som har stået normalt på jorden, og så er der kommet vand, og så nu er det blevet oversvømmet. Men det er jo også Atlantis, fordi det er jo, Atlantis, det er jo sådan, den er jo sunket helt, så det er faktisk ikke Atlantis, fordi Atlantis, det er jo sådan helt oversvømmet. Mens Venedig, der er der jo stadig, der er det bare bygget på vandet. Mhm. Så det er jo faktisk Venedig 2.0, jeg er i gang med at lave her. Nå, vi har faktisk filmet i, 23 minutter. Sov lige. Håber jeg nåede en video, så lad os komme og subscribe, hvis vi prøver det til morgen, for det er ikke den, jeg synes, jeg prøver det. Peace!